får lov til at samle os. Vi går op og ned og samler op. Vi går op og ned i showbiz. Mathias. Ja. Okay, hvis jeg siger U-I, U-A-A, tænk han, walla walla bang bang, hvad siger du? Så tror jeg siger strejks min snak, for det lyder som om, du har fået en stroke. Du hedder det altså nu. Ja. Okay. Jeg er okay. Det er kun fordi, jeg er måske en lille smule excited over at skulle sætte musikken på, som kommer nu. Fordi jeg tror, der er enormt mange millennials inde i den her sal, som bliver meget, meget glade for et gensyn med nogle gigantiske sko og kæmpe parrykker. Og der er nogle Gen Z'er herinde, som måske er lidt forvirret, men der vil jeg bare sige, enjoy the show. Giv en kæmpe stor hånd til Cartoons! Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you.